Det er Baumgart, vi hører der, der siger, at døren er åben. Hvad er Tom? Vil du udstøve dig? Ikke til? Vil du udstøve dig? Ja, helt sikkert. Jo. Vanvittigt fascinerende. Ja, han er jo den grad med til at skrive historien til det. Der kommer puderne ud. Altså. Nu er det altså ikke over. Nu er det altså ikke over. Vi har jo set animationerne og alt muligt, men det er bare noget andet nu. Item 29, Felix, release the seatbelt. Omkring 39 km der. Attaboy, that's good. Okay. Så nok lige op og ringe der. Hele tiden kan vi høre, hvordan Joe Kittinger han sidder og... Ja, han er på og taler ham op. Go a little bit further forward so we can check your chute. Your chute's okay, Felix. I'll say it again. Item 31, your chute integrity is checked. Your parachutes are not deployed. Item 32, verify cutaway knife handle strap is attached and knife in proper position. Say roger if it's so. Roger. Okay, chest pack faceplate heat is on. Make certain that's is on and you got a red light. Red light is on. Okay, here we go. Item 34, disconnect chest pack umbilical. Okay, do you read me, Felix, on the communications? Felix, give me a short count. Okay, stow umbilical. Disconnect both oxygen supply hoses. Okay, are they disconnected? Give me a thumbs up if they're disconnected. They're still connected. Felix, disconnect the oxygen hose. Attaboy. All right, stand up on the exterior step. Keep your head down. Release the helmet tie-down strap. Start the cameras. And our guardian angel will take care of you. Right now, the whole road is working on at least you can see what I can see. Sometimes it has to be up really high. How small you are. I'm going over now. Chip her away. I'm going home now, var det sidste ord, han sagde, og så fløj han. Fuck, man rammer han den her lydmål. Præcis, hurtigt. Præcis, ja, det er det. Det er det, han rammer sådan her lydmål. Kommer med. Hvornår er det sådan? Det er ikke det, jeg husker. Så. Han spinner, hvad gør han ikke, Tom? Det er svært at se. Ja, jeg så godt, han drejede, men det er svært at se. Men nu forsvandt billedet til os. Ja. De trykkede væk. Nu kommer han igen. Ja. Det ligner ikke noget, der er under fuld kontrol. Det var lige præcis det, man frygtede ville ske. Nu stabiliserer ja, jeg tror, han fik rettet den op der. Jo. Ja. Ja, han gjorde. Okay. Ej, det var ret flot, det var tilbage, Tom. Det var meget eksemplarisk.
På overvej med 1000 km/t, han bliver rettet op. Jeg ved, om han gør et nyt forsøg på at nå op i speed, fordi det her, det kostede ham en kilometer i timen. Ja, det kan That high speed drop, and now you can see from the little dot, there's the applause. Men det er vildt. Det går stærkt. Det er helt vildt. Så du kan ikke følge med igen. Det tror jeg er overstået. Det er det for længst. At luften er simpelthen for tyk nu. Ja. Family applauding, but you can see by the little dot that he's in controlled descent. 2 minutes into free fall. Og så 2 minutters frit fald. Men han var jo over 1000 km, så vi på skærmen. Ja, han var over 11,70, tror jeg. Omkring 11,70. Men noget også lige at få... Jeg har altid troet, at lynmuren den startede ved 1000 km i timen, men det gør den så ikke. Nej, altså det kan man ikke sige så firkantet. Simpelthen, ja igen, fordi det kommer ind på hvorhen du befinder dig, i hvilket luftlag du befinder dig. Okay, så han skulle altså væsentligt over de 1100. Han skulle op imellem 1110 og 1125 km i timen. Og det var vi der langt, og der kom også en lille... Der nåede de at komme i noget, et eller andet. Som jeg nåede ikke at se, hvad det var. Det er så meget jeg vil bare se hans tilbage i hans ildforsyning. Go ahead, Felix, I hear you. Go ahead. Skal vi baggarens familie, mor til venstre. I have been following speed for a long time. I don't like I had to pass out. For some reason. Er det Baumgartner, man hører? Ja. Det er Baumgarten, der taler til kontrolcentret, men det er meget svært at høre, hvad han siger. Han kan ikke få hvad? Ja. Still free You're fall. really stable. You fall in 3.5 minutes. Jeg siger 2 minutter. De skal overveje, hvor kraftige de der faldskab lige nu her. Record I is have been told before because my visor is smoking out. Oh, indeed, my visor is smoking out. Like hell. Jeg overvejer, hvis han havde det der på en flyve, hvor man bare lige kan gøre det der med vinkel eller armen. Så det overvejer, hvis han bare so you fløj. can understand that. He said his visor was fogging up, but he's getting to warmer altitudes. Han er på vej ned i varmere luftlag, og hans beskyttelsesvisir, også når solen stråler, glider åbenbart op for ham. Det er godt. There's the chute. Åh, There's the chute. så er der i hvert fald en rekord, der ikke har slået. Ja. Er han home free nu, Tom? Det er svært at sige, medmindre at det her det var en eller anden sikkerhedsanordning, men umiddelbart så ligner det jo, at den er udløst før tid. Man har hørt Baumgartner tale, så jeg vil tro, at der er fuld kontakt med ham. Ja. Men han har i hvert fald ikke slået rekorden for længste Under frit fald. parachute now. Ej, omkring 5 minutter og 25 sekunder eller sådan noget, var det de forventede, at han skulle opleve frit fald. Men det ligner i hvert fald en perfekt åbning af en skærm, og det er også hans hovedskærm, han hænger i, kan jeg se. Hans visir, det glider ikke op. Det dubbel betyder det, at der har været en utæthed. Eller hvad skyldes det? Ja, temperaturforskellen, det ved jeg ikke. Altså visir eller hjelm er jo skræddersyet til udfordring. Altså det der designet til at skulle kunne holde dukken væk under ekstreme temperaturvekslinger. Så det er nok nærmere en teknisk fejl. Jeg tror ikke, der er sluppet luft ind, fordi så vil han ikke være lige. Nej. Umiddelbart. Elated. Tears of joy from mission Det kunne være control. rigtig interessant at vide, hvilken højde han hænger i der, for jeg tror, han hænger Felix ret højt. approaches the Han ground. er ikke nede i de 1500 meter, som var planlagt, eller 5.000 fod. Og der er det så, det begynder at blive interessant, hvor meget ilt han har tilbage, ikke? Jo, men han skulle have til cirka 10 minutter, men umiddelbart tror jeg ikke, det er kritisk. Overhovedet ikke. We're now at 6,000 feet. Med 6.000 fod. Mission Control Felix's current altitude under the chute is